Når vi bliver født, så kigger lærerne på, hvad vi har imellem vores ben. Og på den måde så ser de, om vi er piger eller drenge. Men der er nogle børn, som ikke er enige med lærerne. De føler nemlig, at de er blevet født med det forkerte køn. De børn, de er transkønnede. Hvis man er transkønnet, kan man have en tissekone, men alligevel føler man er en dreng. Omvendt kan man have en tissemand, men have det som om man er en pige. Flere og flere børn tager til lægen med deres forældre, fordi de tænker, at de måske kan være transkønnet. De seneste 5 år har næsten 500 børn været forbi lægen, og mange af dem de er under 13 år. Markus og Kim de er 9 og 11 år, og de vil gerne fortælle os, hvordan det er at være transkønnet. Vi begynder med Markus. Hvis man skulle sige det sådan, at det ligesom gav mening, så er jeg en dreng født i en piges krop. Da Markus kom ud af maven, fik hans forældre at vide, at de havde fået en pige. Så de valgte navnet Ida Marie. Men det navn passede ikke så godt. For selvom Markus har lignet mange andre piger, har han længe følt sig som en dreng. I børnehaven der havde jeg langt hår, og så er det givet noget tegn på, at jeg egentlig i virkeligheden var en dreng. Men da han blev 5 år, droppede han både dukker og kjoler. Det eneste, jeg er tilbage af pigelegetøj, det er faktisk den der kjole. Og ned og se. Det skal jeg aldrig befinde mig igen. Aldrig. Markus har længe haft 2 navne. Hans forældre kalder ham Markus, men i skolen hedder han stadig Ida Marie. Det er afgang til skolen nu, skal det gøre? Afgang. Men i dag vil han fortælle sine klassekammerater, at han kun vil hedde Markus. Vi cykler i skole sammen med Markus lige om lidt og ser, hvordan det går. Men først, der skal vi besøge Kim, der skal til at slå græs. Du vil nok ikke kunne gætte det. Sådan ja. Men Kim er ligesom Markus født som pige. Men han siger selv, at han er en dreng. Jeg kan huske, at jeg var meget sur og ked af det hele tiden. Fordi jeg ikke fik det rigtige tøj på, og jeg fik ikke lov til at være mig. Det var noget med at stikke. Ja. For 1 år siden begyndte Kim at tage på hospitalet. Får jeg sprøjten klar? Ja. Her får han det, der hedder hormonbehandling hver 3. måned. Hold mod hånden. Som den yngste nogensinde i Danmark. Så trækker du bare vand. Træk vand ned med. Hvis man er transkønnet og over 11 år, kan man få en sprøjte. Den sørger for, at kroppen ikke går i puberteten. Det betyder for eksempel, at Kim ikke begynder at få bryster og menstruation. Siden 2016 har mere end 150 børn fået sådan en sprøjte. Du er skidegod. Så. Nogle læger mener, at det er vigtigt, at transkønnede børn får behandlingen. Det kan nemlig være rigtig svært at være transkønnet. Mange har forsøgt at komme ud af det, altså være det køn, som de blev født som. Men det kan de bare ikke. Det er en umulig kamp, som de kæmper. Vi spiller en gang himmel og helvede. Kim synes, at det er allersværest, når han skal skifte tøj i svømmehallen eller til badminton. Det er, at man ikke kan gå ind og kæmpe sammen med drengene. Så skal vi tilbage til Markus. Han er snart fremme ved skolen, og han har nok en kæmpe knude i maven. Markus lærer skal læse brev op, som hans forældre har skrevet. Er I klar? Ja. Foran hele klassen. Siden han var 3 år, har han givet udtryk for, at han føler sig som en dreng. Det er et brev, som fortæller, at jeg gerne vil kaldes Markus. Om alle vil tiltale ham med det navn, som han selv har valgt. Ud til døren. Markus. Sådan. Hvis man er helt sikker på, at man gerne vil skifte køn, kan man senere få en anden sprøjte, end den Kim får lige nu. Den gør, at kroppen begynder at udvikle sig til det modsatte køn. Man kan få hormonet testosteron, som giver skæg og en mørkere stemme. Eller man kan få hormonet østrogen, der betyder, at man får kvindelige former. Når man får den sprøjte, så sker der meget i kroppen, som ikke kan laves om. Derfor så er det for mange en svær beslutning, og det er også noget, som Kim og Markus de tænker meget på. Jeg er bare noget, der kører rundt i mit hoved, og jeg kan ikke få det til at stoppe. Han er i tvivl om, hvad han skal gøre. Vil jeg være dreng for evigt eller pige for evigt? Det kan jeg ikke rigtig beslutte mig for. Men Kim... Han er helt sikker. Han skal være en dreng. Er du sikker på, at du ikke kommer til at fortryde den behandling her? Mhm.